Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Og glædelig juleferie, eller hvad man siger, jeg regner med, at de fleste af jer har fået juleferie nu. Det har Amalie og Sofia i hvert fald. Og Sofia har simpelthen været så kreativ på det sidste, så hun vil rigtig gerne vise jer, hvad hun har lavet. Jo. Det er helt vildt så kreativ, du er for tiden. Nå. Det synes jeg, du er. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvorfor siger du sådan? Du er da vildt dygtig. Nå, okay. Så hedder det tak, ikke? Tak. Ja. Nå, nu skal jeg se. Det her har Sofia helt selv lavet. Jeg er meget imponeret. Hun har også brugt meget tid op på værelset. Hun har lavet ud af ler. Og som sagt har hun selv lavet det. Så se med på den her video. Og den der kan faktisk dreje rundt. Der. Ej, Amalie. Det er julemanden. Kom, skal vi over og se? Jeg tror, julemanden. Jamen, ej. Hej, julemand. Hallo. Hallo, kom ind, julemand. Vil du finde en gave til børnene? Ej, julemand. Jeg tror, det er en hundelort. Der er lort. Puh, julemand. Thomas, er du sød og klar den, skat? Jeg kan ikke lide lort. Nå, Sofia. Jeg tror, rigtig mange gerne vil vide, hvordan har du gjort? Fordi, hvordan kan man lave sådan noget fint noget? Det er lær. Ja. Og er det noget fra en serie, eller hvordan har du fået idéen til selve figurerne? Altså, det var noget fra en film. Ja, hvad er det for en film? Mor, det her, det er så mange forskellige film. Nå. Jeg kan ikke huske, hvad det er alle sammen, men jeg kan i hvert fald huske den her. Det var, sådan, det var den første, jeg lavede, men det der var, jeg lavede sådan to på samme tid, men det der var den første, jeg malede. Ej, hvor er det Og så flot. Malede jeg den her bagefter, ikke? Ja. Den her, den kommer fra noget, der hedder Det Levende Slot. Ja. Den her, den kan jeg ikke huske, men der er i hvert fald en film, der hedder Harkur eller sådan noget. Ja. Ja, altså, de her tre rollinger her. Rib, rab og rup. Ej, det er noget fra en film, der hedder Min Nabo Toto. Jeg kan ikke finde at sige det. Totoro, eller sådan noget. Okay. Den her, den hedder... Hvad hedder den? Vent lige. Ponyo. Den hedder Ponyo. Sød, den der. Den skal altså lige dreje lidt. Den hedder Ponyo. Ej, Sofia, det er virkelig godt lave. Hvor, altså... Og det er en fisk i starten, men så bliver den til en pige. Ponyo. Ja. Nå. Ej, du er den... kunstner, Sofia. Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, den kan slet ikke noget med den der vandmand på hovedet. Åh, ja, det kan jeg godt se. Ja, og så har jeg lavet den her. Du, altså, det er utroligt så kreativ børn. Den der, her, og også, den der er også fra den der, min nabo, Toto, eller sådan, Totoro. Skriv lige i kommentaren, hvad I siger. Totoro. Okay. Nej, det kan man faktisk ikke. Det er lige meget. Ja, nå. Ja, den hopper lidt skævt, hvilket jeg tager. Altså, ej, så du lavede den, så den kan hoppe rundt. Ej, hvordan har du gjort det? Ja, fordi... Var det den dag, du troede, du måtte få pap? Ja. Sofia, du er seriøs kunstner. Jeg mener det. Okay. Tak. Hvordan har du gjort det? Altså, jeg har ikke kigget efter noget rigtigt. Jo, jeg kiggede efter billedet, hvordan den er så ud, ikke? Ja. Altså, jeg kunne ikke finde ud af at lave det her stoltråd, fordi jeg prøvede flere gange, men så fandt jeg ud af, fordi du skulle gøre... Okay, det er lidt svært at vise, men... Sådan, det skal bare i forskellige ting og holde øje og sådan noget. Det bliver lige noget til at kigge efter. Men ellers har jeg jo bare klippet dem rundt og lige dem sammen. Så det er simpelthen pap og ståltråd. Og så har du fået den der til at bevæge sig. Ja, så sidder den der fast i herovre, ikke? Og så har du malet pappet. Hvad er det for dyr? Det er noget fra... Den der, den kommer til sidst og redder mig eller sådan noget. Ja, den... Jeg kalder den bare for en kattebus, fordi jeg ved, det sgu ikke helt. Ej, altså simpelthen. Tænk, at Sofia får et stykke pap, og så kan hun med stoltråd lave et dyr, der bevæger sig. Jamen altså, men jeg vil sige, de her figurer, Sofia, ikke? Mm-hmm. Det er jo lige før, du kunne sælge dem. Den, altså, den der er den bedste, jeg lavede til den. Den er simpelthen så cute. Mm. Sofia, jeg vil altså sige, det er kunst. Ja, tak. Du har også givet den der knurhår. Ja, men jeg kom til at male lidt. Det ligner lidt en for mummitrollen, den her. Ja. Den der, synes jeg, så ser lidt uhyggelig ud. Ja, men det er også noget for den der film. Jeg kan ikke... Toto, eller hvad du kalder den, ja. Nej, det var den. Okay. Jeg kan ikke huske, hvad den der hedder. Nej. Men den her, den malede jeg ikke lige så godt, sådan. Fordi den så... Jeg synes, det er så... Jeg er imponeret, det vil jeg sige. Det er ikke kun, fordi du er mit barn. Jo, altså, jeg er virkelig imponeret, den Sofia. Den her film, den vil jeg gerne sådan... Eller dem synes jeg er gode, så hvis I kan se dem, så synes jeg, I skal gå og se. Ja. Og bare sådan, jeg ved ikke, hvad den hedder. Men nej. Det kan jeg da lige søge på. Hvad for en? Den der. Nej, film. Men jeg synes godt nok, wow, Sofia. Okay. Det er alt det der. Den der malede ikke så godt som den der, for eksempel. Men det var fordi, jeg kom til at male sådan det der hvide først, og så øjnene først. Jo. Ved du hvad, jeg vil ikke engang kunne vælge, fordi det er så kunstnerisk lavet. Altså, detaljerne med udtrykket. Hvis jeg skulle vælge, så ville jeg have Ponyo. Ja,
Altså jeg vil sige, at denne her har virkelig et cute udtryk. Men jeg synes også bare, at denne her, han ser lidt forbløffet ud, ikke? Så er det denne her, og den, jamen, altså, og så det der med, at du får et stykke pap, og så kan du lave noget, der kører rundt. Det synes jeg er flot. Ja. Men den er ikke ægte. Hvordan fandt du på det med blomsten, og hvad er det lavet af? Det er bare noget, jeg selv lavede. Det her, det er jo bare, altså jeg har bare klippet noget sådan toiletpapir, og så i sådan et bladform, og så har jeg bare puttet noget vand i noget lillet farve. Ja, den vidste noget lidt, det her. Og så må jamen altså, helt, Sofia. Ja, okay. I må virkelig ligne jeres far. Fordi jeg kan ikke engang tegne en hund, altså jeg ved ikke, altså jeg ved ikke, hvordan jeg har fået så kreative børn. Jeg kan ikke engang tegne en hund, jo det kan jeg godt, men så tror jeg for, at det er en hest eller en ko. Altså når vi har tegnet gæt, det er helt umuligt at være sammen med mig, fordi jeg er ikke særlig god til at tegne. Og jeg vil sige, at Maja og Sofia, de har virkelig nogle kreative evner. Males, malerier, kunst. Sofia bruger meget sine fingre og laver kunstneriske ting. Det, men jeg ved også, at Thomas er meget kreativ, og jeg ved også, at Sofias farfar er meget kreativ. Og så ved jeg, at min morfar kunne tegne så på min mors side. Så der ligger nok noget lidt tilbage i generne, selvom jeg ikke lige har de evner. Så tror jeg, at Malle, hun er. Ja, hun er virkelig jeg god. Jeg har nok fået fars evner. Far eller farfar? Altså. Det ved jeg ikke, hvad. Nej, du er meget kreativ med dine hænder. Så men tror jeg, at far har fået farfars evner, og så har jeg fået fars evner. Ja, man får jo noget for alle i familien, og ellers er det bare noget, du har som noget. Altså dig, ja, Sofia, jeg, som bare er helt speciel. Jeg skulle vælge, hvad for en, der er pænest, ikke? Ja. Så vil jeg vælge denne her, og ja. Denne her, og ja, så er der faktisk ikke flere. Nej, jeg synes, det er svært, for jeg synes, det er sødt. Den her, der synes jeg bare er malet bedst, altså sådan. Men den her, den er lidt godt for, at der er noget, jeg kom til. Ja. Jeg glemte at male bag på den. Det gør da ikke noget. Nej, okay. Men jeg tænkte på en dag, må vi så prøve at se, at du laver den helt fra bunden af. Altså, jeg har tænkt på at lave en sådan, en, den der kat fra, jeg ved, den hedder Kiki, den lille heks, eller sådan noget. Ja, jeg tænkte da, at vi må se sådan fra bunden, inden du også maler sådan, så hvis nogen bliver inspireret af dig. I kan lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad Sofia skal lave næste gang ud at lære. Så kigger jeg jo efter et billede, hvordan det ser ud og sådan noget. Men altså, er det faktisk ret sjovt at lave det. Du elsker det, Sofia. Mm-hmm. Men prøv at skrive i kommentarfeltet, hvis I synes, der er en speciel figur, I godt kunne tænke, at Sofia laver. Og så kan Sofia lave den fra bunden af og male den. Den her synes jeg bare er sejst. Ja, det er altså også du, altså Ole. Men det er til, at den ikke hopper på stien. Du skal hoppe på stien. Jeg synes altså, det er utroligt, at du kan finde ud af sådan noget. Jeg er meget imponeret, skat. Men Sofia, vil du tænde kalenderlyset? Mm-hmm. Fordi vi skal julehygge nu, du har juleferie. Og Malle er lige over den, så. Og senere kommer Holly og Nadia til frokost. Men så hyggeligt er Holly og Nadia kommet til frokost. Jeg havde faktisk inviteret alle vores døtre i dag. Men det var et kort varsel i går aftes. Så det er altså kun Nadia og Holly, der kan komme i dag. Hvor er vi seriøst kun nået til 20? Ja, vi er ikke nået så langt på vores kalenderlys. Og nu skal I bare se vores flotte, flotte juletræ. Jeg har vist det nogle gange nu, men jeg er så imponeret. Jeg synes simpelthen, det er fint. Synes du ikke, det er det flotteste juletræ, Sofia, vi nogensinde har haft? Det sagde hun jo også sidste år. Jeg siger det nok hvert år. Men jeg tror lige, der er nogle hunde, der gerne vil. Hej, Fluffy! Hej, Fluffy. Nå, så må vi jo lige optage, når Nadia og Holly kommer. Hvad? Skal I ind? Skal I ind? Skal I ind? Nej, så skal I da ikke skændes. Vel, hundebasser? Ej. Og tænk, er det snart jul, hva' Sofia? Milla, lad være med at slå. Sofia, hvad håber du at få i julegave? Jeg håber at få nogle to ting. Okay, nu ved jeg jo ikke lige før nu, hvad det der er. Nej, er der noget andet, du ønsker? Nej, ikke rigtigt. Noget til dit værelse, sagde du? Ja, en reol eller sådan noget. Ja, nå, du må se, hvad du får juleaften. Fordi I ser med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like. Og så laver vi en video senere i dag. Så følg med på kanalen og husk at abonnere. Hej hej. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget.